kender sikkert udtrykket anoreksi, som betyder, at personen tilbageholder næring for sig selv. Det vil sige, at de holder op med at spise, eller de spiser meget lidt, eller de spiser kun bestemte ting, som ikke giver dem ret meget næring. Anoreksi betyder at tilbageholde næring. Nu har vi fået et nyt udtryk. Det er faktisk ikke nu, det er 10 år siden. Men ikke desto mindre, så skal vi have det frem i lyset, fordi det er et rigtig godt udtryk, og det vil give mening for dig, der sidder derude. Vi har nogle udtryk, der hedder medafhængighed, og vi har noget, der hedder hensynsbetændelse. Men vi har ikke rigtig et rigtigt fagudtryk, som rent faktisk dækker, hvad det er, der foregår, når vi ikke tager os af os selv. Det får du her. Det hedder emotionel anoreksi, eller følelsesmæssig anoreksi. Du må jo kalde det, hvad du vil, emotionel eller følelsesmæssig. Jeg kan bedst lide emotionel, men begge dele er lige rigtigt. Så du kan kalde det følelsesmæssig anoreksi, hvis du har lyst til det. Emotionel anoreksi betyder, at du tilbageholder følelsesmæssigt, seksuelt eller åndelig nærhed for dig selv. Det vil sige, at du ikke under dig selv at blive stimuleret følelsesmæssigt, seksuelt eller åndeligt. Det betyder, at du formodentlig render rundt og tager dig af alle mulige andre og sørger for, at de har det godt og tænker på dem og gør noget for dem uden at tænke på dig. Du sørger ikke for, at du får den følelsesmæssige og åndelige næring, som du har brug for til at kunne dels træffe de valg, der er nødvendige i dit liv for, at du kan have det godt, og dels vælge de ting til, som rent faktisk vil være rigtig, rigtig dejlige for dig at gøre i dit liv. Så, altså, emotionel anoreksi. Jeg tror, det er en folkesygdom i Danmark. Vi har en masse mennesker, som i måske en generation tilbage har haft forældre, som var afhængige og medafhængige. Vi havde min forældres generation. Der var 70% af dem, de havde en eller anden form for afhængighed. Og det betød jo selvfølgelig, at deres partnere var nødt til at være medafhængige. Det vil sige, at jeg for eksempel har de samme mønstre, fordi mine forældre var afhængige og medafhængige, så har jeg de samme mønstre, men der er ikke nogen addiction indblandet, der er ikke nogen afhængighed indblandet, og derfor dækker ordet bare ikke rigtigt. Det er ikke rigtig godt. Men der, hvor det bliver rigtig godt, det er, når vi kalder det emotionel anoreksi. Fordi hvis der var noget, jeg gjorde før i tiden, så var det at tænke på andre og tale om andre, og hjælpe andre og sørge for andre. Og jeg kom til sidst, hvis jeg overhovedet var med i regnestykket. Hvilket jeg meget ofte ikke var, fordi jeg havde jo en far, der var narcissist. Og han opdrog mig til, og hjernevaskede mig til, ikke at være til stede, men at gøre mig selv usynlig, fordi jeg var ikke velkommen med det, jeg var, og den, jeg var, og de meninger og tanker, følelser og handlinger, som var mig. Så derfor så lærte jeg at gøre mig selv usynlig. Og det betød, at jeg voksede op, og så blev jeg emotionel anoreksisk. Og det gjorde jeg, fordi at jeg ikke havde lært at tage mig af mig selv. Jeg havde ikke lært at lytte til mig selv. Jeg havde ikke lært at være med mig selv. Det, der er forskellen, det er, når man er medafhængig, så er der jo en at være medafhængig til. Men jeg var egentlig medafhængig selv, når der ikke var nogen at være medafhængig til. Og derfor så dur udtrykket medafhængig ikke rigtigt. Og der er emotionel anoreksi altså langt bedre. Jeg gjorde ikke mit til at sørge for, at jeg fik den åndelige, følelsesmæssige og seksuelle næring, som jeg havde brug for. Og når jeg siger seksuelle, så er det selvfølgelig også berøring. Det nære berøring og den kærlige berøring. Når jeg badede for eksempel, så var det noget, der skulle overstås. Der var ikke noget kærligt, der var ikke noget med at tage sig tid til rent faktisk at gøre det til en dejlig oplevelse at bade. Jeg kunne godt lide at danse, men det var sådan noget dans.
Der var ikke noget kærligt i det. Noget med at mærke kroppen og give udtryk for kroppen og det, der er i den og de følelser, der er i den. Nej, jeg var bange for at vise, hvem jeg var. Så jeg afholdt mig selv fra at give mig det. Og lige sådan så voksede jeg op, og jeg kunne ikke lide mad. Det lyder virkelig, virkelig mærkeligt for nogle af jer, det ved jeg godt. Men jeg kunne simpelthen ikke lide mad. For mig var det at spise noget, der skulle overstås. Jeg havde ikke anoreksi som sådan, fordi jeg talte ikke kalorier eller spiste kun halve æbler. Men jeg gad ikke interessere mig for, at jeg spiste. Jeg spiste to stykker toast, en med ost og en med pålægschokolade, og det gjorde jeg stort set tre gange om dagen i mit unge voksenliv. Fordi det interesserede mig ikke med mad. Det var bare noget, der skulle overstås. Og det er jo selvfølgelig en del af hele det her med at afholde sig selv fra at få den kærlighed og næring og opmærksomhed og åndelighed og behagelighed og nydelse, som vi skal give os selv, og som vi bør give os selv, og som skal og bør være en del af et hvilket som helst menneskes liv. At vi sørger for, at jeg først og fremmest får det af mig, som jeg skal bruge. Okay? Så jeg håber, at det giver mening. Jeg håber, at det her udtryk vil give dig noget også, som du kan reflektere over, og du er selvfølgelig velkommen til at stille spørgsmål i kommentaren. Du er velkommen til at bede mig om at uddybe en eller flere dele af det, jeg har sagt her. Du ved, jeg vil altid gerne sige noget mere om et eller andet, der har med det psykologiske spektrum at gøre. Så du siger bare til, og hvis du har lyst til at byde ind med din egen oplevelse af det, eller hvad der skete, da du hørte den her video, eller hvordan du har emotionel anoreksi selv, så er du meget, meget velkommen til at give en kommentar her under videoen. Pas på dig, du fortjener det, du er den eneste af din slags. Jeg ved godt, det lyder som en kliché, men det er jo ikke løgn, vel? Du er den eneste af din slags. Okay, hej hej.